alle elever på 4. årgang. Den her video den handler om, hvordan dansktimerne kommer til at fungere de næste par uger, mens vi skal læse og arbejde med det levende sværd. Forløbet er bygget op omkring 5 små videoer. Det her det er den første, og de 4 næste videoer skal I se sammen med jeres lærer i klassen. Det er den her bog af Cecilie Egen, Det levende sværd, vi skal læse og arbejde med heroppe i skolen. I skal læse heroppe, og I skal besvare nogle opgaveark heroppe, og I kan hele tiden følge med i, hvad I skal læse til hver dansk time i den læseplan, der er lagt ud i MiBook-forløbet. I undervisningen, der skal I altså læse og efterfølgende besvare nogle opgaveark. Til næste time, der skal I så møde velforberedte op med jeres arbejdsark. De skal være udfyldte. I den her periode, der har I til gengæld ikke nogen lektier for i dansk i hvert fald. Når vi arbejder i klassen, så skal vi i hver time gennemgå de her 4 faser, hvor der er et tilhørende arbejdsark til. Den første fase, den handler om, at vi skal stille spørgsmål til teksten. Den næste fase er, at vi skal kunne give et resumé af teksten. Den tredje er, at vi skal kunne forudse, hvad der videre kommer til at ske i teksten. Og den fjerde er, at vi skal stille afklarende spørgsmål til f.eks. svære ord eller begreber, der har voldt os lidt problemer, når vi har læst den her tekst. De her 4 faser de bliver også forklaret i de 4 videoer, I skal se i klassen sammen med jeres lærer. Alle dansktimerne de vil være bygget op omkring det her program. Vi vil starte med en lille introduktion til denne her time. Så vil vi i fællesskab gennemgå det, vi har læst, og gennemgå de besvarede arbejdsark. Så skal I hver især sætte jer at læse det, I skal til den næste dansktime, og samtidig besvare de nye arbejdsark. Når man så synes, man har besvaret alle arbejdsark, og man har været alt det, man skulle læse igennem, så får man lov til at lave frit i noget dansk grammatik, som jeres lærer giver jer. Som nævnt før, så er det svært at sige, om der er tid tilbage i en dansktime, efter man har læst og besvaret arbejdsark. Nogle dage vil der være lektier for i det levende sværd til den næste gang, fordi man ikke har nået det i undervisningen. Andre gange så vil der være tid tilbage, og så vil der ligge noget dansk grammatik. Det kunne for eksempel være som her, grammatikrytteren. De arbejdsark, I skal bruge, når I skal lave opgaverne til det levende sværd, det er de her 4 styks, og dem skal I egentlig bruge hver evig eneste gang, I læser et stykke i det levende sværd. Det er rigtig vigtigt, I får læst, det er rigtig vigtigt, I får besvaret alle de her 4 arbejdsark. Og så er der en ting, der også er rigtig vigtigt, og det er, at I altså ikke må læse forud. Det ødelægger simpelthen den måde, I skal besvare opgavearkene på. Nu er det egentlig bare at komme i gang. Sammen med jeres lærer skal I nu se nogle forskellige videoer, hvor I vil få forklaret de her arbejdsark lidt mere indgående. Og så glæder jeg mig til at høre, hvad I synes om den her fantastiske bog, Det levende sværd af Cecilie Egen, om et par uger, når vi er færdige med at læse den. Rigtig god læselyst og rigtig god fornøjelse.